Pia, i morgen søndag skal vi en overraskelse. Er der nogen af jer, der kan gætte, hvad det er? Pia, i morgen søndag skal vi en overraskelse. Er der nogen af jer, der kan gætte, hvad det er? Jeg har fortalt jer, at det er i Billund. Og i Billund ligger der også Legoland. Vi skal ikke i Legoland. Nej. Prøv at tage håret ud af trøjen, skal jeg. Har I bud på, hvad det er for nogle slags overraskelse? Hvad det kan være? Gode æg er, jeg har ikke mig og min abbe er værket. Jeg tror, det er en slikbutik. Det er det. Det hedder, er I klar? Mm. Vi skal i Wow Park. Det ved I ikke, hvad er. Skal jeg vise jer det? For jeg har lige fundet det frem her på iPad'en. Det her, det er Wow Park. Nu vender jeg lige kameraet, så I også skal se med. Nå. Det her, det er Wow Park. Skal I bare se løg her? Prøv at se her. Der er simpelthen legehus. Der er trætopslegehus, rusjebaner og hængebroer i 14 meters højde. Så vi skal også op og hoppe oven i sådan en der, ligesom en trampolin, men bare oppe i, oppe i luften. Oppe i parken. Så det er ikke sjovt, du? Giganet i træerne, sjove svævebaner og vilde kæmpe slynger. Underjordiske huler, snodede gange og kæmpe labyrinter. Vandets verden. Kræerværksted. Prøv nu lige at se her. Snobrødshygge. Hængekøj. Spisesteder. Prøv nu lige at se. Ser det ikke sjovt ud? Og spisesteder. Ja. Du kan spise. Ja. Og laver skumfidus. Så skal vi lige se her. Mm. Og brænde skumfidus. Gå på opdagelse. Og kig. Og kan man se det her? Nej, man kan ikke helt. Se det her. Mm. Der skal noget, når man trykker på det. Men det er det her, vi skal. Så man skal simpelthen op i træerne og lege. Så skal vi gå derop. Wow, Park. Og selvom at du er lidt bange for højt, ikke også? Men prøv at kigge her. Wow, Park. Kigge her. Wow, Park, ja. Man kan ikke falde ud, for prøv at se, der er net. Så derfor gør det ikke noget, og vi gør det sammen. Lyder det ikke sjovt? Og så kan man rykke ned der. Mm. Så det er ikke og sjovt. Og det er et legehus, hvor man skal gå. Hvad er det der? Det er noget med vand, tror jeg. Det bliver sjovt. Hvad er det? Det er så balancebaner, vikinge spiller konkurrencer. Og søde klappegeder. Det er sygt. Hvad er det? Det, man kan sælge popcorn. Ja. Og spisested. Og et hus. Er det ikke spændende? Mm. Gider I godt det med mig i morgen? Ja! Yeah! Det var godt. Men ved I hvad? Wow Park. Wow Park. Det bliver wow. Vi er jo en del af testfamilienetværket. Vi er ikke en del af testfamilien, sådan rigtigt, men vi er en del af netværket, hvor vi nogle gange får lov til at teste nogle andre ting. Og i morgen skal vi simpelthen have lov til at teste Wow Park, så vi skal faktisk være der med en masse andre testfamilienetværket familier, der også ønskede at deltage. Så det kan være, vi møder nogle af dem. Vi ved jo ikke, om det er rigtigt, hvem. Men vi glæder os helt vildt meget. Jeg har glædet mig. Vi har vidst det her i 2 måneder, tror jeg. Halvanden måned, ved det ikke. Jeg glæder mig helt vildt meget, og jeg glæder mig til at sige det til jer. Var det en god overraskelse? Og hvor meget er der? Meget. Var det en god overraskelse? Ja, men er der alt det på iPad'en, eller noget meget andet? Jeg ved det, vi har jo ikke prøvet det før. Vi må se, hvad det er. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig, rigtig meget. Vi skal køre langt, så det tager nok 2,5 timer at komme derhen. Oh my, jeg glæder mig. Ej, det kunne godt lide Magnus, men det er det ikke. Men det er simpelthen en overraskelse til morgen, så nu vil vi sige tak, fordi I så med på den her video. Husk at give et like og abonner også lige på kanalen. Og så skal vi tidligt op morgen og køre der med. Kør der ned, så kom med på turen i morgen. Husk at se med. Vi ses. Peace out.